Skal jeg hjælpe, eller hvad? Nej, prøv lige at kigge. Jeg holder den helt. Danny, jeg håber du eksploderer. Og så holder den der. Hvorfor? Der sker ikke noget. Du antænder. Så du sætter den hen til. Du holder den der. Hold den der. Godt så. Okay, prøv at skal jeg lige nå. For helvede. Jeg er klar nu. Fuck, du er dum, mand. Ej, prøv lige at Ja, jeg er bange lige at vi skal da det hele med. Vi skal have Michelles stumhed med. Du vil ikke holde mig for ørerne. Michelle. Nu går han til de hårde metoder. Okay, 3 lighter. Det er det farligt. Det er det bare virkelig. Det er det bare sindssygt. Det er det sindssygt. Vi kan brænder hele skolen af. Ja, jeg skal bare lige nå hente lige udenfor, så kan det være lige meget. Jeg løber ind og henter min computer. Har du lige min med? Det skal jeg nok. Ej, den er til min med. Jeg skal også lige have madpakke med. Hvor er du klar? Så, hen til den. Hold da op. Ej, den er varm. Nej, tag den. Nå, hun døde Danny, ikke?